Det er nærmest som at have haft en pistol for panden. Jeg hører det her techno hele tiden. Jeg kan ikke sådan, det er altid det, jeg vil høre, når jeg sætter noget musik på. Det er svært at komme ind på. Det er meget abstrakt, store oplevelser, jeg får med det musik. Men det forbinder mig med et eller andet menneskestyrke eller noget. Alle billeder, man ser, alle hvad man sådan film, man ser, kan man bare slukke lyden og sætte techno på, og det fungerer. Jeg hedder Jonas Falk, og jeg spiller techno, og jeg spiller plader. Så når jeg laver musikken selv, så er det en rejse, vi skaber, vi ligesom udforsker selv her. Når man står ved en plader, det er mere en service eller en hyldest til det musik, der allerede er lavet. De arrangementer, jeg laver, hedder Momentum, det er et vigtigt element i techno, at der bliver holdt et vist momentum, et vist energiniveau. Den mere sådan hårde techno er nok typisk forbundet med lørdag nat eller om morgenen, ikke? Altså sådan virkelig sen nat inde på en mørk klub. Og der prøver vi faktisk med det her nye arrangement at tage det hen på en torsdag mere om aftenen i mere hyggelige omstændigheder. Så det er sådan, hvor når jeg selv spiller musik, så er der sådan ikke et konkret mål. Det er sådan en trance, der er, som bliver ved en dansegulv, hvis det bliver leveret ordentligt. Det er et ordentligt sted, og der er en ordentlig mentalitet. Så man kan også sige, at det er en leg, men det er en leg, jeg holder meget af, virkelig meget af. Jeg dyrker på mange måder. Jeg danser, og jeg spiller, og jeg vender plader, og vi chanter, og vi har mange forskellige projekter at køre. Altså noget mere strukturelt, det er mange år efterhånden, at det gik op for mig, at hvor jeg besluttede mig for musik, ikke. Det skal ikke styre sådan noget udefra. Jeg skal dyrke den musik, som jeg føler behov for at dyrke. Altså, der skal ikke kontrolleres.